Jeg vil lige vise jer, hvordan den her dobbeltline, den egentlig fungerer. Vi har en del kunder, der spørger, hvorfor den her løse ring her nede i bunden. Men det er simpelthen for, at vi kan lave den her, hvor vi kan få den, hvis jeg kan sidde fast i alt muligt, at du kan have den på tværs af dig selv. Sådan at du har armene fri, hvis du går fri ved fod, eller hunden er ude at løbe eller noget. Så er det jo perfekt at have den til at sidde sådan her. Så det er som udgangspunkt det ringen den til. Den kan også bruges som et håndtag, men det er der ikke mange, der gør. Så har man en anden mulighed med den. Det er, at man kan sætte den i den her. Så enten så har du bare en lidt længere line, eller så tager du den lige skråt over. Og så sætter man en hund i her, og så kan man igen gå. En del jagtfolk bruger den her metode her, fordi at så kan de gå og drive og have deres gevær og sådan noget, så når de skal stå. Så den er meget velegnet også din hund, hvis du gerne vil have den der lidt længere fra dig, så er det her en mulighed. Den tredje indstilling, man kan lave på den, skal man ikke have hat på, det er, at man kan lave et håndtag her, og så har man egentlig bare en lang line. Den her, den er 2,25 i længden. Så det der er tit, hvis man er en meget høj mand eller dame, så skal man nok vælge 2,5. Hvis man er lidt lavbenet ligesom mig, så er 2,20 fint. Men noget af det kan også godt være forhold til det her. Så hvis man er lidt bredere, så vælg 2,5, så du ikke føler dig så presset til at have den over her. Så det var en dobbeltline, som er en af vores mest populære. Vi kan skifte karabinhærerne, og de engang er trætte, og det har vi gjort på nogen, som er både 20, 30 og 40 år gamle. Så det er ingen problem, det kan vi sagtens klare. Så kan den holde mange år endnu. Læderet bliver kun mere lækkert på sådan en. Har lige haft en læderrem inde, som jeg skulle skifte karabiner på. Og den var virkelig lækker. Så jo mere du bruger den, jo federe bliver den. Så ha' det godt. Hej.